Velkommen til Another City, og velkommen til en ny video med et sæt, som måske er en lille smule underligt, men som, og bare vent at se, er ret interessant. Det er nemlig Sabrina the Teenage Witch. Fordi i sættet her, der har vi at gøre med en mulighed for at finde en rimelig sjælden autograf, som der kun findes én PSA 10 af i hele verden. Du har måske hørt om tv-serien, som det er baseret på før, eller tegneserien, som det er baseret på før, nemlig Sabrina the Teenage Witch, som egentlig er en tegneserie, der udkom første gang i 1960, og så fik den ved sin egen tv-serie, ved sin egen tegneserie i 70'erne, og så videre i 80'erne, og så sin egen tv-serie i 90'erne, og så videre. Det er sådan rimelig popkulturelt relevant. Du kan se tegneseriefigurerne bagpå her. Det var fra Archie Comics, der lavede den i sin tid. Jeg tænkte mig at åbne 24 pakker op, i håb om at finde en autograf, som er rimelig, jeg ved ikke om vi skal sige, den er sjælden, men den er i hvert fald, eller den er sjælden, det er selvfølgelig en sjælden, den er faktisk mega sjælden. Det er nemlig en autograf med Melissa Joan Hart, som er en af skuespillerne, der er med i den her tv-serie. Så vi kommer til at gennemgå det relativt hurtigt, fordi at de fleste af de her folk her, dem er jeg ligeglad med. Jeg vil bare gerne have fat på autograferne. Så det er dagens program. Det er en autografjagt efter en autograf. Den går for omkring en 700-800 kroner. Ungraded, men jeg tror, at hvis den blev graded, så vil den gå for måske mellem 3 og 5.000 kroner, hvis den blev graded. Der er 6 forskellige autografer, man kan få i sættet, og det er med forskellige skuespillere fra tv-serien. Kan jeg vide, om det har noget specielt at gøre med det her? Jeg tror ikke, der er. Jeg tror bare, det er... Nå, men der har vi Sabrina i hvert fald. Hende, der spiller Sabrina, hun hedder Melissa Joan Hart, og hende vil vi gerne have en autograf frem. Så spørgsmålet er, om det kan lade sig gøre, og få fat på det. Det er i hvert fald en meget sjov måde lige at gå lidt på skattejagt, fordi at de er ikke så forfærdeligt dyre, til trods for, at de er udgivet i 1999. Normalt så er gamle kort jo, desto ældre kortene bliver, desto dyrere bliver de. Men de er faktisk ikke helt vildt dyre. Jeg har dem også til salg inde på anothercity.dk for 30 kroner per pakke. Og det vil jeg sige, det er simpelthen det billigste, det kan gøres. Men lad os prøve at se, om ikke der dukker et autograf op i løbet af pakken. Jeg har i hvert fald masser af... der var en, der mistede sin... Jeg ved, om der er... Der er i hvert fald masser af muligheder for at trække nogle autografer. Som sagt, så er der 6 forskellige autografer, der er fra skuespillerne Nate Richard, Martin Mull, Jenna Leigh Green, Caroline Rhea, Beth Broderick og Melissa Joan Hart. Og igen, Melissa Joan Hart spiller hovedpersonen, og også kendt for nogle andre tv-serier. Og det er hende, vi helst vil have fat på. Den dyreste autograf. De andre autografer er ikke helt lige så dyre. Men som sagt, det er egentlig ikke en tv-serie, der er så spændende for mig. Men jeg synes, det er en sjov måde at gå lidt på jagt efter det. Så for mit vedkommende, der kan jeg huske, at der var et afsnit, som min mor så, da jeg var lille, hvor jeg kom ind i stuen, og så sidder hun og ser det, og så er der blevet tryllet et eller andet. Sabrina the Teenage Witch har fået en eller anden til at spise helt vildt meget spaghetti, og så kaster han alt spaghettien op, og det synes jeg var ret ulækkert. Så om aftenen skulle vi faktisk også have spaghetti den samme aften, og der havde jeg ikke rigtig lyst til at spise spaghetti, fordi jeg lige havde set en eller anden mand, som den her troldkone havde fået til at kaste en masse spaghetti op. Men det er jo sådan, det kan gå. Men der har vi simpelthen Melissa Joan Hart og måske sin witch-kollega, eller sådan et eller andet. Jeg ved det faktisk ikke. Hvis du har set serien, så ved du, så ved du mere om det, end jeg gør. For jeg ved 0 og niks. Men som sagt, så er det noget, der kommer fra Archie Comics, som er et tegneseriefirma, som udgav den tilbage som en del af sådan noget Archie Comics fælles et eller andet i 60'erne, og så fik den sin egen tegneserie i 70'erne, og så sin serie, som jo selvfølgelig er det her, man kan se her, som den fik i midten af 90'erne. Så, jeg aner ikke, hvor langt der er imellem autograferne. Umiddelbart, så vil jeg gætte mig til, at ud af 24 pakker, der burde der være en rimelig god chance for at få fat på en autograf, så spørgsmålet bare, eller måske flere, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ingen idé om, der står ingenting på internettet om, hvor stor chancen er. Det eneste, der står, det er, at der er 13 PSA 9
med Melissa Joan Hart autografer. Jeg ved, om det er en checklist. Ja, de er jo nogle gange lidt mere værd. At der er 13 PSA 9 Melissa Joan Hart autografer, og der er 0, eller slået røvel, der er 1 i PSA 10, men den har ikke været til salg i 100 år, og den blev graded for, jeg tror 10 år siden, eller sådan et eller andet, altså fordi at jeg har, 10 år siden, jeg ved faktisk ikke, om det er blevet graded for 10 år siden, men jeg fandt et certifikatnummer, som så ud som om, at den måske var blevet graded for mange år siden. Der er nogle flere scener, en kat, en eller anden dude, nogle folk, der spiller musik. Så ja, så det er sådan lidt en sær åbning. Normalt kan jeg godt lide popkultur i forhold til nørderi, og det her, det er sådan lidt mere pigenørderi, tror jeg. Jeg ved ikke, det kan også være, at der er nogle drenge, der sidder og ser med på Sabrina the Teenage Witch, som der i øvrigt er kommet en, lad os sige sådan en slags revival af, en rerun, noget med en spin-off til Riverdale, tror jeg, eller sådan et eller andet i den stil. Jeg ved det faktisk ikke helt. Ja. Så det er det er en autografjagt, og jeg håber, som sagt, at jeg får fat på en. Grunden til, at de her blisterpakker er bedre, det er simpelthen fordi, at de er beskyttet meget bedre. Så boosterpakkerne, alle boosterpakker, jeg har set indtil videre, de er fuldstændig smadret. Det vil sige, at korten indeni vil formodentlig også være i en dårlig stand. Men her, der er alle kortene jo beskyttet af sådan en lag plastik, der er rundt om. Og derfor tænker jeg, at der er større chance for at få fat på en PSA 10 autograf, grundet den beskyttelse. Så men nu vil vi se. Altså, jeg tror umiddelbart, at det skulle være på forsiden. Jeg tror ikke, at der skulle være noget, der var på bagsiden. På bagsiden skulle der bare stå, om det er A1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Altså autograf 1 til 6. Nu må vi se, hvad der sker. Om der dukker noget op i alle de her pakker her. Der er i hvert fald masser af muligheder for det. Der er noget med en kat. Der er noget med nogle folk, der står. En scene. 2 mennesker. Død. Væk. Det interesserer mig ikke. Altså, jeg har som sagt ikke rigtig set noget af det, men jeg synes, at med den her bevægelse, der foregår i øjeblikket med, at flere og flere sådan kvindelige superhelte og den slags ting kommer til, så tror jeg, at Sabrina the Teenage Witch godt kunne være en af dem, som måske vandt vejen frem for nogle. Men lad os fortsætte jagten her. Det kunne godt være, at de lavede en film eller en tv-serie, som faktisk blev populær på et tidspunkt, og så ville de her jo per automatik også stige i pris. Hvis den ligesom går ud og bliver stor, ligesom man kan se, at sådan noget som altså andre popkulturelle ting, som ligesom vinder vejen frem i når der kommer en film, eller når der kommer et eller andet, lad os sige for eksempel Black Panther. Efter Black Panther-filmen, måske lidt et ekstraordinært tilfælde, men den eksploderede jo. Den klarede sig helt vildt godt i biograferne, og så steg alle tegneserierne virkelig meget med Black Panther. Og Black Panthers samlerkort fra Marvel Universe-serien steg også rigtig meget. Ikke en eneste autograf endnu. Jeg tænker, vi er over halvvejs igennem pakken. Jeg håber saftsus med, at der dukker en op. Jeg kan jo ikke sidde her og åbne Sabrina-kort resten af mit liv. Jeg skal bare have en enkelt autograf, der er PSA 10-stand. Burde kunne lade sig gøre. Indtil videre, så er der 0 autografer. Og se om ikke vi kan få en her. Der er bare en med en stor Fritz. 2 damer. Nogen, der står i et køkken. En checklist. Nogen, der peger op. 2 mennesker. Ja, så det er sådan lige det. Det blev sendt på TV3 i gamle dage. Så bare sådan en fun fact, jeg lige kom med. Gamle dage, som værende i 90'erne. Og ja, jeg har ikke så mange ting at sige til det. Men vi kan da kommentere på kortene, der kommer her undervejs. Så lad os se her. Der har vi et scenekort med nogle folk, der sidder og smiler, nogle folk, der holder sig for ørerne, nogle folk, der står og bukker sig ned til... Jeg tænkte lige, kan jeg vide, om de sad sammen, nogle af dem. Not so far. Ja, og hvad der ellers, så er der også nogle chase-kort, men jeg ikke rigtig kunne finde ud af, hvad definitionen er på chase-kort. Altså om chase-kortene er, fordi de er vandrette, eller de er lodrette, eller... Jeg ved ikke rigtig, hvad der gør, at det er chase-kort. Men som sagt, hvis man selv vil prøve at gå på jagt efter den autograf, og se om man kan finde den for næsen af mig, så er de til salg inde på Anarta City. Men jeg sådan lige finde en autograf for pokker da. Jeg
kan ikke lave sådan en video her, uden at der kommer en autograf med. Og så er de jo lidt besværligt at åbne op. Lige før jeg skulle have taget min saks med herhen. Men jeg kan fortælle lidt om nogle af de andre ting, der kommer til at blive åbnet her, inden alt for længe. Blandt andet så har jeg en masse Marvel-kasser, som jeg glæder mig. Jeg har faktisk lavet være med at åbne dem op. Kan du vide, om det er et eller andet? Nej, det virker bare lidt glossy. Jeg har faktisk ikke åbnet Marvel-kasserne op, fordi at jeg har håbet på, så Mystical Trading Cards. Der var ikke noget specielt ved det. Fordi at jeg har glædet mig til at åbne de her Marvel-kasser op. Jeg har ret mange kasser. Så har jeg nogle, som man måske kan se i baggrunden, Nintendo-kasser, som jeg også glæder mig til at få åbnet op. Jeg har alle mulige forskellige ting. Så det her, det er lige sådan lidt en underlig en, men altså, prøv at høre. Det kan være, at der dukker en autograf op. Jeg synes faktisk, det kunne være lidt sjovt at finde en. Jeg håber selvfølgelig, at det er en autograf fra hovedpersonen, fordi, var det noget vigtigt? Det ved jeg ikke, hvad det var. Nogle popcorn. Fordi at hovedpersonen er den eneste, der sådan rigtig har en værdi. De andre autografer er sådan noget, du ved, 50 kroner-agtigt, ungraded. Altså, de andre er jo blevet graded. Der er en 2 PSA 10 med Jenna Leigh Green, som åbenbart er en af skuespillerne. Har aldrig hørt om før. Men jeg kunne ikke forestille mig, at det var noget, der gik for så mange penge, at den var værd at grade. Det er simpelthen for dyrt at grade det. Med mindre det er Melissa Joan Hart, altså hende hovedpersonen. Men hun er ikke dukket op som autograf endnu. Nu må vi se. Jeg er meget tålmodig. Og hvis du følger med så langt ind i videoen nu, altså jeg vil sige, det er dedication. Det er dedication, det er godt klaret. Og igen, boosterpakkerne her er jo lidt sjove, fordi at, og ikke fordi der er så fandens mange kort i, men der er altså en mulighed for at få en autograf til Mucho Dinero. Det er kortfirma, der hedder Dart Flip Cards, som der har lavet det. Og skal vi se, om jeg kan få den her åbnet op. Og det er jo så selvfølgelig lavet i samarbejde med Archie Comics. Dart Flip Cards, kan jeg sgu ikke lige huske, hvad de har lavet af vigtige sæt ud over det. Man kender selvfølgelig, at sådan noget som Wizards of the Coast laver Pokémon og Magic og sådan nogle ting. Og man ved, at Decipher laver Lord of the Rings kort, men lige Dart Flip Cards kan jeg sgu ikke rigtig sige, hvad de har lavet ellers, udover Sabrina kort, men jeg mener, at det er primært sådan noget ting fra film, ting fra tv-serier, som, der har vi en kat, der har vi 2 folk, der står og hænger ud, der har vi en dude, eller en dame. Der er stadig ikke nogen autografer. Det er det faktisk den sidste. Men det er ikke den sidste, fordi jeg åbner altså lige en pakke mere. Jeg kan simpelthen ikke være rigtig, jeg ikke har fundet en autograf endnu. Så nu prøver jeg lige en kasse mere, og se om ikke det kan lade sig gøre. Jeg har faktisk en kasse stående lige ved siden af. Just in case. Det kan være, det bliver den længste video, jeg nogensinde har lavet til Another City. Men ved du hvad? Sådan er det. Jeg håber, at overskriften kan blive finder vanvittig autograf. Det var den første kasse. Vi går videre med den næste. Det er no two ways about it. Jeg skal kunne sige, at har fundet en autograf. Jeg synes jo, at sådan noget som... nu er jeg lige bange for, den hedder slukket kamera, det havde den ikke. Jeg synes noget som... Dengang jeg var lille, der var der nogle Ringenes Herre-kort, som der var... det må sgu da være et sjældent kort. Jeg har taget mig 24 pakker og finde glimmerkort. Hvor er det syret. Nå, jamen altså, hvad står der på bagsiden her? Der står S2 oppe i toppen. Og så står der Mystical Trading Cards Trivia. On Sabrina's first day at school. Don't care. Alright, ved du hvad? Bare fordi, at det tog 24 pakker og finde et shiny kort, så ryger den lige i et penny sleeve, og så kan den stå i baggrunden og ønske os held og lykke. Så er der en eller anden dame. Hvor er det random. Hold kæft, mand. Ja, jeg overvejede også at åbne Marvel-kort op nu, heller Dragon Ball-kort, men jeg tænkte, nej, nu tager vi lige Sabrina og finder en autograf. Vi må se, om der dukker et eller andet op. Det kan være, at det er en heldig pakke, at der er noget andet godt. Jeg ved, jeg tager ikke engang rigtig øje med, om den er i fokus. Jeg er bare sådan
Nu kører vi den hurtigt igennem. Allerede været i gang i 15 minutter. Så jeg vil sige, at når der så dukker noget sjældent op, jamen så kan vi vel konstatere, at det er ekstra sjældent, fordi... var det 2 jeg hæv? Nej, det var det ikke. Fordi at der er lidt langt imellem glimmerkort, og meget langt imellem autografer. Men igen, jeg ved ikke, hvad pull rate er. Nu har jeg åbnet Rugrats op, for eksempel, som jo også har nogle meget sjældne kort, som godt kan gå under være mange penge værd, men det specielt ved Rugrats er, at der bliver ved med at dukke seje kort op hele tiden. Det må man sige. Det har der altså ikke rigtig været her endnu. Men det kan selvfølgelig være, hvis man har set serien, og synes, at det er helt vanvittigt fedt. Det er hver gang det her kort, det kommer. Fordi jeg ved, at autografkortene, der skulle der vist være en lille smule hvidt på, når jeg så ser det her, så tænker jeg, fordi den er hvid i siden her, så tænker jeg, kan vide, om det er en autograf. Det er det ikke. Vi fortsætter. Det kan også være, at jeg skulle lave en livestream, der bare hedder, Alexander Blager åbner random boosterpakker op, for at finde nogle sjældne nogen, der er meget langt imellem. Det kunne jeg sagtens gøre. Bare sidde i 2 timer og åbne pakker op. Der har vi 2 damer med deres pegefingre, en et eller andet. Hvis jeg finder en autograf fra en af de andre, så vil jeg også være meget tilfreds. Lige nu der hedder den bare, find en autograf, ikke nødvendigvis fra hende hovedpersonen, men jeg kan godt vide, hvor mange der er blevet lavet af dem her. Om der er, ja, jeg ved det ikke, men altså indtil videre, der kan jeg i hvert fald se, at der er ud af Melissa Joan Hart autograferne, der er der 16, der er blevet graded. Der er 2 i PSA 7, 2 i PSA 8, 13 i PSA 9 og 1 i PSA 10. Ja, og det er ikke nogen af dem her. Så vi kører videre. Vi kører hårdt på. Lige på hårdt. Og jeg får åbnet de her pakker op. Får lidt hård hud på tommelfingeren, når jeg åbner dem op. Men det er okay. Og jamen altså, hvad fanden kan jeg sige? Jeg kan huske, der var lidt drama på internettet over, at de skulle lave det der reboot med Sabrina, The Teenage Witch, fra med det der Riverdale spin-off show noget. Og at folk var sure over, at nu skulle de lave, at hvad så med de gamle karakterer, og hvad skulle man så gøre? Og ja, du ved, sådan kan folk have lidt drama i deres liv. Jeg må godt nok også indrømme, at jeg har været lidt skeptisk over, at de har snakket om at lave et Buffy the Vampire Slayer reboot, remake, et eller andet. Fordi at det er sgu underligt, at de gamle tv-serier er med nye skuespillere lige pludselig. Men er selvfølgelig også Sabrina the Teenage Witch er måske svært at lave, når Sabrina skuespilleren er 45. Så er hun ikke helt nogen teenage witch længere. Sabrina the Middle-Aged Lady Witch. Så har vi scenkort. Altså, min kortbunke er snart så høj, at jeg simpelthen har, at den snart når snart herop til. Godt, fortsætter. Og ellers, altså prøv at høre, jeg trækker, altså, okay, så bliver titlen, hvis ikke der kommer en autograf, der kommer en autograf. Men hvis ikke der gjorde, så ville titlen blive trækker sejt guldglimmerkort, som åbenbart er voldsomt besværligt at få fat på. Der er en kortåbningsvideo med Sabrina The Teenage Witch på YouTube, jeg lige faldt over. Og der var sgu ikke... der var satme ikke særlig meget interessant i den kasse, det må jeg også indrømme. Det var, der var langt imellem polls. Men nogle gange i Pokémon for eksempel, når man åbner tins, så virker det som om, at der er højere succesrate for gode polls, end når man åbner boosterpakker. For eksempel tilbage i... hvad fanden var det var for et sæt? Det kan jeg ikke huske. Men under X og Y-perioden, der var du stort set garanteret at få en super sjældent kort per boosterbox, hvor at chancen den var højere med tins. Det var sgu da satans, som der ikke er poppet nogen op endnu, men det er også fint, fordi at det skal jo være til sidst i videoen, at den kommer. Jeg kan simpelthen ikke, ellers så har jeg jo, altså, hvad skal jeg så bruge de næste for evigt på? Jeg skal jo sidde og åbne de her op for pokker. Så come on. Det er jo meningen, at det er sådan lidt, det skal være lidt underholdning, og fortælle lidt anekdoter om gamle kort og sådan noget, men normalt så er mine anekdoter nok til en 5 minutters video,
Det er sjældent, at jeg har noget at fortælle og berette om i 20 minutter med Sabrina, The Teenage Witch. Det er en... det er ikke der, jeg har mest af min geek knowledge. Det er altså ikke i Sabrina, The Teenage Witch. Tværtimod, så er det faktisk der, jeg har mindst. Men jeg vil sige, prøv at høre. Hvis du går ind og køber nogle af dem her, så send mig et billede, hvis eller når du får fat på en sjælden. Send det på Facebook, Instagram, jeg sige Twitter, men det bruger jeg ikke. Send det et eller andet sted, så jamen jeg ved slet ikke, hvad jeg gør. Så hylder jeg dig. Synger en sang, altså, det kan jeg love dig for. Der er, fordi det lader sgu da til at være noget af det mest besværlige. Altså, der er mere chance for at trække en holografisk Charizard i Evolutions, eller trække 2. Større chance for det, end at trække et eller andet vildt her. Altså, kunne det ikke være vildt, hvis det bare viser, at det var sådan et kort her, og så på bagsiden var autografen. Det havde været lidt vildt. Der er stadigvæk nogen tilbage. Så nu må vi prøve at se. Jeg kan... Okay, så vi har et eller andet kort. Altså, du må sige til, hvis du mangler et kort med det her, med en masse popcorn, der flyver ud over gulvet. Fordi dem har jeg sådan cirka 4.000 af. Vi fortsætter og sådan her ser en blister ud, hvis ikke der var nogen, der lige havde spottet det i forrige 20 minutter, hvor jeg har filmet. Så det kan også være, at næste gang jeg bare skal forberede boosterpakkerne, lige før det er det nemmeste. Og ikke interessant, og not interesting also. Og nu er vi ved de 2 sidste pakker. Så for satan. Så for Zlatan Ibrahimovic, hva'? I øvrigt så kunne jeg også godt tænke mig at høre, om folk synes, det kunne være spændende, at jeg åbnede nogle sportspakker. Jeg tænkte sådan noget som basketball eller fodbold. Jeg ved ikke rigtig noget om sport, men jeg synes, jagten på autografer er ret underholdende. Jeg troede lige, det var et eller andet, der var autograf, faktisk. Og så er det der, congratulations, you've just received... Hvad? Hvad? Okay, så det... Okay, men hvad er chancen for, at jeg kan lave en redemption på en autograf? Okay, congratulations, you've just received an autograph redemption card. To receive your actual autograph card, please mail this card along with your name and address clearly printed for the Dart Flip Arts Inc. at sådan og sådan i New York. Please allow 4 to 6 weeks for processing and delivery. Ej. Mener de det? Så det er simpelthen et autograf redemption kort. Jeg kan ikke engang få... Jeg troede Okay, og hvad har vi ellers tilbage her? Ikke nogen... Okay. Så... Så der har vi autografkortet. Så er der kommet en autograf på. Det må jeg nok sige. Jamen altså, ved du hvad? Det er hermed blevet besluttet. Executive decision, at boosterpakkerne, eller de her blisterpakker, de koster 20 kroner på tilbud nu. Så hvis du vil have en chance for ikke at få en autograf, men få ondt i tommelfingeren, jeg prøver lige at se, der er fandme nogen, der har fået hård hud her, få ondt i tommelfingeren af at åbne de her pakker, jamen så koster det kun 20 kroner. Nej, vent. Nu er den faldet yderligere. 19 kroner. Så det er din mulighed. Jeg tror ikke på, at de her Dart Flip Cards eksisterer efter 22 år. Så jeg tror ikke, at der er nogen autografer at hente. Men ja, så... Okay, det var... jeg har lige en enkelt tilbage. Skal vi åbne den op? Bare for lige at se, om der kommer et glimmerkort mere. Hold kæft, en omgang, mand. Det må jeg nok sige. Jamen, hvad sker der her? Okay, vi ser. Der var ikke noget godt. Autografkortet, det er her. Jeg vil ønske dig god vind derude, og hey, hvis du åbner dem op igen, hvis du finder, som jeg sagde, hvis du finder en autograf, send mig et billede af det. Det lader til at være urealistisk at finde en autograf. Så, men hey, det lykkedes. Vi fik faktisk en autograf. Autografkortet her ville være... Altså, det ville vel være hende Sabrina, eller hvad? I don't know.
Teorien har jeg fundet Sabrina autografkort. Kommer aldrig til at få det. Sådan er det. Tak fordi du har set med. Husk at subscribe. Skriv en kommentar med, at det var okay, selvom at videoen den var lidt lang og mærkelig. Hvis du har lyst, og ellers så ses vi i den næste video. Hej hej.